Venite all'agile, barchetta mia, Santa Lucia. Ching hang hu ha. Trong khai thiên cả phụ chi chẳng. Thiên thang trong thầy phang thiên chẳng. Phụ thầy thầy cầu thiên. Phụ thầy thầy thiên chẳng. Thông thiên chẳng. Yang ping ling. Nu kan det saftsus med snart være nok. Nej, det går for vidt. Jeg vil ikke finde mig i det her. Det kan de ikke tillade dem. Det er simpelthen smadret ulovligt. Regulær Jeg har med god ret til at forlange erstatning. Jeg kan få en straffe på det her. Det er ulovligt at genere en embedsmand i funktion. Det er jeg, der har fået mig ind i det her. Har I ikke forstået det hele? Er I klar over, hvad der står på spil? Mit liv, min karriere, min killerlicens, alt hvad jeg har slidt og slæbt på i alle disse år. Så kommer sådan en umulig datterlig undermåler amatør. Så tid dog stille, menneske! Hold kæft. Nu siger jeg det for sidste gang. Og hvis de ikke adlyder, så svarer jeg ikke for konsekvenserne. De er fyret! Ja, det ved jeg sgu da godt. Jeg er jo ikke åndssvagt vel, men hvad fanden kan nytte, når de andre banditter ikke ved noget om det? Hvad for noget? Ja, så længe de tror, at jeg stadigvæk er ude på noget, så kan jeg risikere både det ene og det andet. Det er sgu farligt. Jeg forlanger beskyttelse. Glimrende. Hvad? Det er åbenbart fjendens hensigt at forhøre den, før de bliver likvideret. Likvideret? Ja, det vil med andre ord sige. Hør nu her. Jeg vil ikke have en skid med det her at gøre mere. Ikke tale om. Jeg har heller ikke tid. Jeg skal hjem. Vrøvl, deres eneste chance er, at jeg tager med dem. Vi kører til nærmeste by, tager ind på hver sit hotel. Når de så bliver taget til fange igen, så sluger de bare denne her. Det er en radiosender. Den virker, når den påvirker sig mavesyren. Så skal jeg nok tage med resten. Jeg bliver nødt til at tage hjem. Jeg får en helvedes ballade. Hvis de tager hjem, så frelægger jeg mig et hvert ansvar.